Mønstret til fingervanderne, det går over fire omgange, og jeg vil vise dig de fire omgange her. Jeg har valgt at strikke Magic Loop, selvom opskriften er skrevet til strømpepinden, og jeg vælger også at sno uden en snopind, da det er meget lettere uden, og jeg viser dig her hvordan. Jeg har valgt et lidt tykkere garn og nogle lidt tykkere pinde, for at du kan se, hvad der sker. Første omgang er meget let. Det er bare to vrang. Og så syv ret. Og det gentager du omgangen rundt. Altså to vrang, syv ret. Anden og tredje omgang, de er ens, og de hedder to rang. En maske løs af med garnet holdt bag ved arbejdet. Fem ret. En maske løs af med garnet holdt bag ved arbejdet. To rang. En maske løs af. Fem ret. Og en maske løs af. Det betyder jo, at når du strikker næste omgang, så den maske, du har løftet løs af en gang, den løfter du løs af endnu en gang. Og det giver sådan en hævet maske, der giver den her effekt, der gør, at man kan trække mønstret ind, som du kan se her. På fjerde omgang, der skal vi have lavet vores snoninger, og vi ser igen to rang. Og så er det nu, vi skal sno tre mod venstre. Og det gør vi ved, at vi sætter to masker på hjælpepind bag arbejdet. Det vil sige, at jeg stikker bare ind bag i de to her. Eller det passer ikke, en maske på hjælpepind foran arbejdet. Og så strikker man to. Men jeg går ind og sætter de to bagerste på pinden her. Og den forreste, den trækker jeg sådan der. Og så sætter jeg dem tilbage på pinden. Sådan der. Og strikker alle tre masker. Jeg skal nok vise det igen. Og så er det mod højre. Der er det to masker på hjælpepind bag ved arbejdet. En ret. Sådan der. Whoop. Og to rang. En maske på hjælpepind foran arbejdet. To ret. Så jeg ser lige ind bag de to her. Sådan der. Tag alle tre masker af. Sætter masken herover på pinden. Og så skal jeg have de to andre herover på. Og jeg kan se, at jeg lige ved at tabe en. Sådan der. I kan se, at det er ret nemt. Og selvom man taber en maske, så går det ikke helt galt. Det her det er også alpaka, så det er ikke et rodet garn. Det er et ret glat garn. To masker på hjælpepind bag arbejdet. Så det er altså på denne her måde her. Shup, shup. Og tilbage. Sådan der. Og det giver meget god mening, det der med bare at læse, hvad der står, nemlig sno 3 til venstre, sno 3 til højre. Og det er jo den her lange maske her, man skal have snoet, så den kommer til at pege ind. Det var mønstret til de her vintage fingerhandsker. Opskriften, den kan du købe bare ved at følge linket, der ligger her under videoen. Og ja, den har været vist også i det norske blad, der hedder Bladet Garn, som jeg på det varmeste anbefaler. Der har den været i nummer 2, 2017. Glem ikke at give den her video her en god tommel op, og så tryk på den røde knap, hvis du vil have nye videoer hver fredag lige i dit abonnement. Hej hej.